er jo som sagt en kanal, vi vil lave. Ja. Og den skal handle om, at vi spiller spil lige fra Minecraft, Farming-simulator og andre spil, hvis der er noget, I vil have, vi vil spille. Indtil Så videre, kan I skrive det ned i kommentarfeltet. ja, indtil videre spiller vi kun Minecraft og Farming Simulator. Farming det er mest fordi, at jeg elsker maskiner og sådan kører rundt til dagligt. Og hvis I synes, vi skal spille nogle andre spil, så skal I bare skrive det i kommentaren, og så kigger vi på det. Lige der. Ja. Nå ja. Og som sagt, jeg hedder Markus. Og ja, jeg kan godt lide spillet til mig. Det er meget fedt. Og vi sidder og skyper til. Og det er også der, vi kommer til at lægge mange videoer, mens vi skyper. Ja. Jeg hedder Leverøj. Så må du gerne lige vide. Nå, ja. Jeg hedder Silas, jeg er 11 år. Jeg elsker min hue overalt på jorden. Jeg sover med den. Ja, det er flot, Markus. Og så elsker jeg dette tegn, som vi ser, der sover. Og han kan godt være sådan lidt kukuk nogle gange. Tak. Men det er ikke dumt. Nej, Det er ikke fordi, han har en hjerneskade. Nej, Det var sådan, han er. nej, det min far faldt overhovedet ikke med mig på cyklen der. Det passer jo ikke. Nej, det er derfor, jeg siger. Nå, ja. Videre. Det var vist bare det vi havde at fortælle om vores dag. Det lød som klokkerne i hovedet. Help spells, det er... Det er sådan en Ja. sang, vi sidder og hører, fordi vi kan Lagen hjemme hos mig. party. Vi kan rigtig godt lide AC/DC, rock og sådan noget gammeldags musik, som Kim Larsen, Dua, John Mogensen. ja, alt sådan noget der. Det må I ikke tage så tungt. Nej. Det må I ikke lade være med at lege vores på. Og i vores intro, så skal vi nok ikke komme ind på sådan noget Joanna, Kim Larsen. Sådan noget kedeligt noget, så skal det nok være noget lidt remix. Ja, og vi kommer heller ikke til bare at lave sådan noget, hvor vores navn bare lige kommer ind. Og så er det bare det, der står. Det skal nok blive fedt. Det lover vi. Vi lover det bliver fedt. Vi skal nok bruge tid på det. Ja. Og hvis ikke det bliver fedt, så skal vi nok lukke kanalen ud. Eller måske bare lave en anden. Ja. Nå. Det var sådan. Hej hej. Eller bare Hej hej. på det og Det var være det, fucking Ja, vi slukker.